Og Karen, hvad har du så lavet til os i aften, vi skal spise i vores grillaften? Karen, sig noget. Jeg har lavet... Højere. Laver du værvarm? Det ved du da ikke noget om. Jeg har lavet pilsner. Eller Karen. Eller Karen, ja. Hvor jeg har lagt kød i noget meget lækkert marinade. Ja. Smørbrød. Og så har jeg puttet champignon. Og jo, den der marinade skal lige nævnes, at det er urter fra haven. Der er blandt andet er blandet ind i. Den bliver meget, meget god sådan. Godt. Vi tager lige et kig på bordet. Og der er lavet en salat af nye danske kartofler. Lidt rucola-salat og noget purløg. Tomater. Til retten. Fra haven. Ja, fra haven drikker vi en Bourgogne Pinot Noir. Og Karens hjemmelavede boller. Karens boller af stål. Karens boller af mel. og hvad har fruen så bedrevet i dag? Jeg har slet ikke lavet noget af maden. Jeg har bare siddet herude i solen og nyttet, og så lige kørt en enkelt trillebør over med noget creme. Nå. Har du ikke lavet andre nyttige ting? Jo, jeg har luet i haven og plantet mamelukærmer ud. Også. Og hvad forventninger har du så til aftens menu? Jeg tror, det bliver en uovertruffen oplevelse. Vi zoomer lige hen på grillen igen. Hvis vi kan finde den. Der var den. Sådan. Den bliver så let væk.